Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Biskor. Her er en rigtig flot og smart sko lavet i olieret skind i den her flotte rosa farve. Og den har jo lige stjernen her på siden, da det er stjerneskoen fra Biskor. Velcro her, to velcro-remme, så den er nem at justere. Alt indvendigt er lavet i blødt kalveskind, og så er der gummisåler ned under bunden. Den går lige op omkring snuden for lige at beskytte foden, men selvfølgelig også for at beskytte skoen. Og den er dejlig blød og fleksibel. Skoen her passer godt til en normal og en smal fod. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.